Jamen, hallo YouTube, og velkommen. Den skal lige lidt ned her. Nu kan I se bordet. I dag, der skal vi unboxe den her. Og vi skal bare unboxe den her. Jeg gider ikke unboxe mere. Goose headset. Et SteelSeries Siberia V2. Og så et eller andet draw through. Det står der. Det der. Det er det. Vi starter bare med. Den og den høres jo nok ikke unbox, den høres jo nok ikke åben, det er kun det headset der. Jeg har haft det åben, bare lige for at tjekke, hvordan det var på hovedet. Så sådan noget. Det er hvidt. Så skal jeg bare lige. Så drejer vi. Nu fælder jeg lige lidt. Nu sætter jeg mig lige ned. Så jeg sådan noget. Og det sidder ret på hovedet, og det kan blive det der, så tager jeg den kasse her, så kan vi læse, hvor står der. Det er USB, og der er 50 mm høretelefon i. Og så er der et eller andet long føle ting. Og så ting, så mikrofonen den sidder jo her. Så jeg bare den ud. Så jeg har masser, som er lige sådan her. Så vil jeg så lige, hun tager det på, og så kører vi det her. Så den her i. Her. Ja. Den stopper op til. Det lyser blå. Så I kan se det. Der. Så det er blå. Så ja. Vi ses YouTube.